Jeg hedder Leif Barsballe og er driftleder her på Kyllingfarmen. Vi har 6 huse, hvor de ældste huse de er 23 år gamle. Jeg har været driftleder her i 18 år. Og dengang jeg startede, havde vi kun 4 huse. Og så byggede vi de 2 sidste i 98 og har 6 huse nu. Og en produktion på 1,9 millioner om året. Det var sådan set kun gode erfaringer. Der var utrolig stor varmekapacitet i spireflexrørene. Og det, der var mest det gode ved det, det var sådan det, at der var ingen lyd var derinde. Det var helt lydløst varmesystem, vi havde nu. Og varmefordelingen den blev væsentligt bedre med spireflex i forhold til kalorifære. De var meget mere fordelt end ved varmekalorifæren. Førhen der kunne kyllingen godt trække hen mod varmeblæseren. Og i og med, at der ingen støj derinde, efter spireflex, så trækker de ikke efter lyd, fordi der er ingen. Det havde jeg, og det var sådan set mere, om de kunne vaskes, om det var nemmere at rengøre. Og det er jeg kun blevet overbevist om, at de er faktisk nemmere at gøre rent i forhold til kalorifære, fordi der er ingen blinde vinkler i spireflexrørene. Det vi ser på først i hvert fald, det er, at strøelsen var meget nemmere at styre inde i husen. Og varmefordelingen er blevet væsentligt bedre. Så trædepudepoengene, de er jo faldet fra 40 til under 5 nu. Det er så en af de gode ting ved Spireflex, at der er ingen motor eller noget andet, der skal køre ind i husen. Så der er blevet en rimelig stor strømbesparelse. Vi har sparet 35% i strøm med at gå over til Spireflex. Jeg har kun en pump, der sidder ude for rummet. Det er en god grundforspump, så går der noget i stykker, så er det kun den, der skal skiftes. Og vedligehold og sådan noget, der er ingenting inde i husen. Det er ligesom en radiator, så det kører bare. Mit navn er Michael Jensen, og jeg er farmmanager på farmen her. Udover det, så har jeg et svar for 3 produktionsenheder mere, så vi er 4 enheder i det hele. Vi laver 4 millioner kyllinger om året, og i 2005 startede vi vores egen brand op, kaldt i 5 år, hvor vi laver vores egen ferskvarer og kun fersk til supermarkederne i Danmark. Det man faktisk også kan sige, det er vel måske værre, man vil se, fordi nu har jeg lige sat kyllingerne i går i de 2 andre staldhår. Og det man kan se mange gange, når man starter sådan hold op, der er moderinstinktet i kyllingen så kraftigt den første døgn til 2, at sådan summen fra en varmekalifære vil simpelthen kalde kyllingerne til sig. Og det er med til, at du får ikke den gode fordeling, du måske gerne vil have fra starten af. Kyllingerne samler sig meget efter den lyd. For os var det nok det, at det nye system, vi kunne se for det første en energibesparelse. Det vejer højt, at vi kunne spare penge på situationspumper, der ikke bruger så meget strøm. Det bliver til penge i løbet af året, inden året er gået. Udover det, kan jeg godt lide det med støjen, at vi ikke har den støj henne. I vinterhalvåret, hvor vi bruger en del varme for at have et godt miljø henne, er det meget vigtigt, at man har en tør strøelse. Og der kører varmekalifæren temmelig meget tid.